må der også være et ultralight fly også. Så der mangler så bare en motor på. Nå, så kunne man putte sådan nogle. To af dem her. To og sådan nogle der på. De der hirs. Men lad os nu komme videre med mit video. Lad os lige lukke det der ned. Vi kan godt lige det er åben her, det er meget god list. Så det tror jeg vil rykke helt herned. Så er det simpelthen meget åben med at lukke. Er det den jeg brugte nu? Så lad os lukke den her også. De har 500 sider åbne og så. Der er den der motor. Så bare 20 kilo, så lad os lukke den ned også. Jeg tænkte mig, at jeg skulle lave en video om. Igen. Det har jeg gjort, det ved jeg ikke, men jeg kan prøve at komme videre med det. Man skal lige have en linsepause. Klokken er 1:30, jeg vil gå til at varme og så. Så skal jeg lige ud af lens. Jeg tænkte mig at købe sådan et modelfly. Sådan et klassisk modelfly i træ. Sådan et samlesæt. Og så begynder at samle vinger. Bare simpelthen på at komme i gang. Bare med at og lære at arbejde lidt med værktøj og lime og sådan. Kan man så bygge sådan et personsvæg, fordi jeg skal bruge til noget til at flyve. Jeg kan finde ud af at flyve med sådan et. Man kan have sådan nogle svævefly, sådan nogle model svævefly. Med gamle dage, man kunne få sådan nogle byggesæt. Det kan også koste flere tusind kroner. Jeg skal også have noget af værktøj nu. Jeg ved ikke, om man gør sådan noget i dag. I dag er det jo lavet i sådan noget plastik og glasfiber. Så man kan få sådan nogle træbyggesæt til de gamle dage. Det er ikke sikkert, man kan købe sådan noget med. Men i gamle dage, da jeg var ung, kunne man købe sådan nogle træbygge, den lidt nogle 70'erne og 80'erne, kunne man købe sådan nogle byggesæt til svævefly. Hvor man byggede, så man har bygget vinger og beklædt det med sådan noget papir og lak og så. Ligesom man byggede fly i gamle dage der. Der er sådan en svæveflyklub i Jylland med sådan nogle gamle historiske svævefly, som de restaurerer og skifter på klæden. Der kunne man jo få erfaring der, hvordan man restaurerer vinger. Men altså, nu bor jeg så ikke i Jylland.
men der er medlemmer over hele Danmark. Men der kunne man få erfaring. Jeg kunne også, hvis jeg havde ultralight, jeg kunne selv flyve derover. Hvis jeg havde sådan ultralight fly der, så skulle jeg bare da ikke med en 300-400 km derhen, jo. Så skal man altså lige over Øresund. Nej, over Storebælt. Men man skal have sådan lidt, der de der kits, men de er jo så oprindeligt, de er jo kommet som sådan nogle byggesæt. Når man køber sådan en kit, så får man sådan en kasse med en masse rør i og noget stop. Det der stop skal man selv trække på vingerne, når man skal samle de der rør. Det kommer så ud, måske man selv købe motoren, kan man sikkert også købe nogle af de der steder, der sælger de der kits. Sælger også, og nu har jeg for eksempel den der, og så skal jeg til at søge på Google, og så må jeg lige dreje kameraet, så skal jeg til at søge. Airworks, jeg har link til det et eller andet sted der, nu lige prøver at duplikere, og så Google. Airworks Inch. Nej, så må jeg også ikke søge der. You Fly Glide, tror jeg hedder. Det hedder noget andet. Nej, jeg tror deres firma hedder You Fly Glide. Du flyver det lidt. Det er den der, jeg ringer der. Og har vi den der. Skal lige have noget zoom på. Nej, så typisk de der flyproducenter, de har sådan en hjemmeside. Det er hjemmesiden til det her støvsugerfly. Så det består også en masse støvsugerrør. Der står en masse liumsrør, ligesom støvsuger. Så får man sådan en kasse støvsugerrør, når du kører sådan en fly. Så det er altså ikke et fly, der kommer. Du får en kasse rør. Aluminiumsbar, som er skåret ud og så. Så kan man, det kan man se flyde der, der er forskellige motorer, man kan få. Hvordan man samler hjem, og der er så også video på, så kan man se vingen, så får man ligesom en sengeramme. Man kan ikke klikke på det. Men der er video på, hvordan man gør. Nej, der får man sådan en ramme. Man får sådan en kasse med støvsugerrør. Og så begynder man at sætte dem sammen, og så skal man samle vinger, og så skal man putte det der stof på vingerne. Så. Det er sådan et sæt, der er sådan mange af tingene er jo samlet. Så det koster altså mange penge. Det koster mange salg. Vi må se, hvad koster. Man køber det som kits. Altså man køber rammen som $18,000. Så den der motor koster næsten 7.500 dollar, koster den der Hertz F33, koster næsten 50.000. De andre der motor koster med, det koster så 70.000-10.000 dollar. Så den der Hertz F53 motor koster 15.000 dollar, det er altså næsten 100.000 kroner. Og så kommer der porto i sådan noget, ja det er kun for motoren. Og det er så det der kit, og det er så uden instrumenter og alt muligt. Og så kan jeg også flyve et fly, $30,000, det er cirka 200.000 kroner koster. Og det er jo så det billigste, og så kan man få den der 35, som skal have en lidt større motor, 35.000 dollars. Altså det er langt over 200.000, og så skal man købe ekstra ting til. Ekstra store hjul og ekstra ting og sager, instrumenter og sådan. Så
synes, de havde andet. De er også Challenger, om de sælger dem. Det er simpelthen $10,000 Challenger 2. Jeg ved ikke, hvad det er dækker, om det er fly eller dele eller sådan noget. $12,000 er det sæt, men jeg ved ikke, hvad man får der. Så det er muligvis et bygsæt til det der Challenger. Performance, det er Challenger 2. Så det står altså amerikansk vægt, så jeg kan ikke lige se glide racing, så simpelthen kun glidetal på 10-11 der. Så de sælger også sådan en der, så det er typisk sådan et der kits. Så sælger de også de der quicksilver. To sæds. Det er så kun rammen, koster så altså en masse penge. Altså hvis man har mange penge, så betyder det ikke så meget. Jeg har jo så bare ikke nogen, jo. Der er sådan cargo pods. Det er sådan et, man kan putte under mængerne. Så de sælger alle mulige ting og sager der. Headset og hjelm og så. Så man skal ikke begynde at købe alt muligt mærkeligt. Nu er sådan nogle til at få over sin hjul. Sådan nogle glasfiber til at putte over, så flyver man lidt smule hurtigere. Så lad os lukke det ned. Så det er dem, jeg har lavet video om. De her, jeg kigger, så det er den type, hvis jeg skal have sådan en ultralight fly. Det bliver nødt til at være sådan et, fordi det er det, som er mest økonomisk og realistisk for mig. Det er for sådan en type her, der er bygget på den måde. Er bygget op i støvsugerrør, aluminiumsrør med noget med drakons noget kunststof på. Og så lader en gammel motor der. Så hvis sådan en koster nok over 100.000, men det er sådan en type, der er bygget op i aluminiumsrør, beklædt med noget airfolie, som typisk er sådan noget kunst. Det er det der polyvinyl Dragon, jeg ikke ved, fordi jeg ikke er flybygger. Så der ser vingen meget glat ud, men den er også, vingen er også beklædt. Også beklædt med sådan noget airfolie af et eller andet slags. Noget står der nogle gange, men det er så. Nogle gange står der airfolie. Står der ikke lige der, hvad der er på der. Men altså, du kan også se det her. Det er jo ikke sådan en aluminium, så det er beklædt med et eller andet. Er beklædt med noget stof, der er spændt ud. Så det er den type. Den type, sådan en højvinget en med tre hjul og en motor bagpå og en kabine. Så den her, den ser lidt smartere ud. Så den ser også strøm, den er nok, den er også nok højere cruiserhastighed. De har højere cruiserhastighed end så en cruiser, det har den så ikke nu, så altså der er været, det flyver cruisers super, men jeg skulle forestille dig, at den fløjer vildt hurtigt, sådan en. Den ser jo rigtig strømlignet ud. Altså, skæt på, så den flyver hurtigere end
en anden beaver, en sådan mærkning. Så med den her skulle man forestille sig sådan en strømlinje skulle cruise hurtigt, men det er næsten før, men jeg ved ikke, at den cruiser. Så den cruiser 121 km på cruiser, og man er 30% hurtigere. Så det er jo simpelthen, der er forskel fra fly til fly. Og der er kun en 40 hestes motor på. Der sidder kun en 40 hestes, men det er så også et 1-sæds. Den anden var et 2-sæds. Altså man kan ikke sammenligne pære og bananer. Det er det så også et 1-sæds. Tornado 103. Så det er den type. Sådan en type med en lukket kabine. En lukket kabine helst med en vinge på, beklædt med noget kunststof og sådan en lang støvsugerslange rør med et hale på. Og så en motor på bagpå. Jeg synes ikke, det er designet på den samme måde, men der er forskel. Altså forskel på fly, der er forskel på hvilken slags vinge de har valgt jo. Nej, der var et andet fly, jeg sprang over, det var det, jeg sidder, det er så blevet til sådan en design. Det har jo gået, den er en meget kort vinge, den kunne vinge kun 5,4 meter. Så det betyder så også, at det er super nemt at lande, nødlande med sådan en, med sådan super kort vinge der. Nej, den har et vingespændvidde kun på 3,4 meter. 3,4 meter, så den er jo så nem at lande på en landevej, hvis man skulle nødlande, så det cruiser så langsomt, skulle man så forestille den fløj vildt hurtigt, fordi den er kort vinge, men den gør den så ikke, det er så omvendt, det cruiser så mega langsomt, men også fordi det er sådan en, der er lavet til amerikansk ultralight. De må flyve højst 102 km i timen, max hastighed, må de flyve 102. Den flyver 101, det er derfor, at den ikke flyver hurtigere. Nej, det er sådan en med en åben kabine. Så må det godt være sådan en der. De er sikkert en lille en tand billigere, fordi der ikke er kabine på. Så det er altså ikke sikkert, hvad der er til salg i Danmark. Det er slet ikke sikkert, der er noget i Danmark, du skal til udlandet. Du skal til Tyskland og Sverige og alle mulige mærkelige steder og købe den. Så den cruiser 110. Så det består altså en masse rør med sådan en vinge, der er beklædt med noget airfoil. Ej, der var lige springe frem til den der. Den her er super god. Den vejer nærmest kun 190. Så er rigtigt, men der er så ikke nogen, der gad at købe den. Det er faktisk den, der er bedst af alle sammen. Når du kigger på den, den vejer 190. Det er den, der er mest let, og den er super strømlignet. Så er rigtigt strøm. Der var ikke nogen, der gad at købe den. Så er det så det bedste fly af dem, hvis man sådan kigger på tallene. For den vejer kun, det der allerletteste, vejer kun 191 kilo. Cruiser 130 og flyver også dobbelt så langt som de andre. Men der er så ikke nogen, der gad at købe det. Så er der kun 15, der er lavet 20 år siden, så det er sådan lidt mærkeligt. Men sådan er det. Altså, det er ikke det bedste fly, der bliver solgt flest af. Det er også tit, hvem der er bedst af selv. Det er faktisk det bedste. Man flyver dobbelt så langt som de andre og strømlignet og let. Så hvis man kan bygge sådan en her, komme helt ned på omkring 180 kg. Komme helt ned mellem 180 og 90 kg. Og så med max take off på 250. Så gør den strømlignet og lidt. Og så sådan lidt 12 meter vinge. Der er 12 meter vinge, som også skal svæve sådan 15 stykker eller sådan. Så kan man altså få rigtig, rigtig godt ultralight fly. Hvis man kommer ned omkring 180 kilo med en 12 meter vinge og to sæds, og så glidetal på omkring over 15. Og så sådan en god en økonomisk motor, der bruger omkring 10 liter brændstof i timen.
få sådan en tank på, der kan være 50 liter tank. 60 liter tank, så kan vi flyve 6 timer eller så. Der skal meget større tank, skal 100 liter tank, og så kan vi løfte, måske den kan bære op imod 250 kilo, så skal der være en 100 liter tank. 100 liter tank på. Hvis man flyver alene, og gerne vil flyve langt, så skal der en kæmpe tank på. Du siger, der skal nok, jeg ved ikke om du lige er frem med 100 kilo tank, det kan godt være, der skal sådan nogle, under vingen, du skal have sådan nogle tanke, der hænger ned under vingen. Jeg ved ikke om du kan lave tank inde i vingen her, man kan lave tank også derinde, under vingen, det ved ikke om man kan det. Så. Nej, så må lave 50-60 liter tank inde i flyet, 60 liter i flyet, og så to gange 40 i vingerne. Okay, så lige overkant. To gange 20 vingerne, så det er 100 liter eller sådan noget. Eller 2 gange 30 eller sådan noget, så det er 120 liter benzin. Så der er ikke nogen, der gerne vil købe den. Det er altså den, der er bedst. Rent, det er den, der er lettest og flyver længst. Det der, folk vil hellere have sådan en flyvende støvsuger. Det er sådan en flyvende støvsugerslange med en motor på. Med sådan en drag. Det er sådan noget, der kunne være designet helt tilbage i 1970'erne. Det er noget old gammel design jo. Men det er det, folk vil have sådan noget. Så det er jo de fløjtende lige glade med. Den her er god. Også det er sådan ukrainsk. Det er jo praktisk, så jeg skal lave video om bagefter. Jeg har også en lukket kabine, så den er også en rimelig let. Så den vejer 220 kg, men jeg tror, man gør den meget lettere. Se den anden vej, den der vejer 30 kg mindre. Du kan se den der, jeg snakker om her. Den vejer altså 30 kg. Det er altså 3 timers flyvetid. Altså sådan en motorbruger og 10 liter i timen, sådan 50. Så den er 30 kg lettere, den her. Så den kan altså flyve 3 timer. Den kan cruise 3 timer på 30 kg benzin. Og det gør den med 130 km i timen. Den kan flyve 350 km. På de der 30 kg, der kan flyve næsten 400 km på de 30 kg. Derfor den flyver så langt jo. Jeg ved ikke hvad der er tank. Der er en 50 liter tank på den her. Jamen, så skal du så regne den flyver cirka 10 liter i timen, sådan motor der. Så siger man gang 5 timer, så ganger man det der med 5 gange 130. Så det er 650 km. Og den flyver 652. Så den bruger omkring 10 liter, så skriver de så bare ikke, fordi det er de så åbenbart ligeglade med. Altså som pilot, men man gerne ved, hvor mange liter bruger din motor i timen. Det er så sådan en rimelig vigtig viden, men det synes ikke, det er ikke så vigtigt for dem her på Wikipedia. Jo, det gør sådan, at den bruger meget mere. Den bruger 15 liter i timen. Den bruger lige så meget som en de der Rotax 912, de moderne. På 80 heste, så der er ikke, det er ikke nogen god motor, den der. Den bruger 15 liter i timen, den der. Den bruger helt vildt, og så kun 50 heste, men der er også en gammel en. Det er en en, der er lavet i 1980'erne og sådan noget. Nej. Ja, den er lavet indtil 2011. Så passer de der tal, passer altså ikke, man bruger 15 liter i timen, så kan du også regne ud, sådan har 49 liter, den har 50 liter benzin, divideret med 15. Det er 3,3 timer, så det passer altså ikke, de der, så kan du så gange 3,3, 130 km i timen cruise med gange 3,3. Så det er 430 km. Så det der, det passer ikke, så er det så med noget ekstra skal du have for at flyve det der, så skal du så, hvis du havde 100 liter brændstof, 100 liter divideret med 15, så kan du flyve 6,6 timer,
så kan du sige 130 km/t gange 6,5. Ja, det er 845, omkring 850 km. Så du kan have 100 liter brændstof, det kan sagtens bære. Du kan se, det er 431 kilo. 431 max minus 191, så laster jeg har regnet 240, tror du det var. 191, er det 240? Det laster 240 kilo, så kan du se minus 100 liter benzin, minus 100. Så er der 140 kilo, så masser af vægt tilbage, så har du 100 kilo til sådan en stor tyk pilot som mig. 100 kilo med tøj og sko. Og så har du 40 kilo til mad og vand og telt og bagage og sådan noget. Det var så 100 liter dividet med 15 cruise. Det er 6, så det er cirka sådan 6,5 timer. Så man bruger, lad os bare sige 6 timer gange 130 km/t. Det er stadig 780. Så omkring 800 km vil den kunne flyve. Med den her motor, men den motor er jo mega dårlig, fordi den bruger meget mere, den bruger 15 liter. Den bruger lige så meget som sådan en Rotax 912. Man kunne sætte den der Hirtz F33, kunne man sætte på. Jeg ved ikke, om jeg har den åben endnu. Og den her bruger omkring 10 liter i timen, sådan, ikke? Men den er altså ikke 50 heste, den er 28 heste. Så. Men der er en anden motor, der er en anden japansk motor, bare ikke huske, hvad den hedder. Den hedder HK et eller andet, jeg kan bare ikke huske det. Nej, det var den her, jeg tænkte på. Den der har jo sprunget over før, og kig, holdt op, den ser mærkeligt ud. Og den er faktisk godt ultralightfly, den har to motor på 2x10 heste. Og så har den en kæmpe lang vinge. Og den er let, den staller nærmest under 30, du lander nærmest med ligesom knaller lidt over 30 km i timen. Den staller 28 km i timen. Så det er vildt let. Altså den vejer kun 95 kilo, så var den maks 204 kilo. Så du ser, jeg går ikke engang, jeg er så stor og tyk, så jeg kan slække 204 minus 95. Og det er jo så før brændstof, skal jeg så også noget brændstof på. Så er den 2x10 heste. 2x10 heste og sådan. Det er jo gammel, det er sådan en gammel Rotax her. Den har jeg ikke åben. Så den bruger 4 liter i timen. Det er den, bruger den der moderne udgave. Vi kan lige trække den hen til min Rotax. Det er Rotax, men man kan ikke købe de her. De er helt tilbage der. Så den bruger 4 liter i timen, sådan, ikke? Se, den sidder der, det er den der, sidder sådan en dobbling. Så synes du får motorstop og sådan en, jamen så flyver du bare videre. Nej, jeg tænker på den der Hirtz, de har en moderne. Det der firma, det er så 28, den er fra, og de har en nærmest ligesom modelfly Hirtz, det her firma her. De er en på også 10-15 heste, har sådan en meget let en. Jeg kan bare ikke huske Hirtz 41, den F41. Den er... Ja, den er 8 heste, den her. 8 hesteskræfter, og vejer nærmest ingenting. Vejer 5 kilo eller sådan noget. Vejer 3,4 kilo vejen. Så den vejer 4 kilo, den motor med, den vejer 3,4 kilo. Og så 600 gram mere.